Vi skal kigge på noget salg, og vi skal kigge på, at salg slet ikke handler om at sælge, men handler om at rådgive. Det jeg kan, det er noget med en lommeregner, og så noget med at skabe noget energi. Hvad handler salg om? Ja, det handler om, at man har en vis del af sin omsætning på produktsalg. Og det er der både god økonomi i salget, det handler om kunderne, og det handler slet ikke om priser og barriere og alt muligt andet. Og det vil lige få lov til at opleve om lidt. Det, der er allervigtigst, det er, at I starter med at finde ud af, hvad er det for nogle produkter, I skal have i jeres forretning, som passer til den type kunder, I har. Det kan jo ikke hjælpe noget, hvis I har en forretning, hvor I kører billige priser, og I så sælger nogle vanvittigt dyre produkter, så får I dem aldrig solgt. Tingene skal hænge sammen. Kendskab til produkterne er yderst, yderst vigtigt. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har prøvet at være nede i supermarkedet og så købe nogle af de her produkter her, og prøve at vaske hårdt. Hvis I ikke har, så prøv at gøre det. Man står og laver et fedt hår på kunden, og så går hun hjem og bruger sådan noget til at vaske hår i. Stylingen, det starter i shampooen, så derfor er det hammerne vigtigt, hvad de vasker hår i. Jeg går i gang med Mette her først, og tager en snak med hende, og så går Stine fra efter på. Lige en time out, som der kommer nogle stykker under. I starter bare. Det er helt okay. Det næste, det er 80% af jeres videresalgsvarer. Det er styling og setting. Max 20 er plejemidler. Det er der, vi skal sætte ind. Det er der, vi kan lave de hurtigste resultater. Kur, shampooer, så vil I opleve, hvor meget tingene flytter sig. Det er det, vi skal se nu. Det, du skal være opmærksom på, det er, at du måske lige knap får så meget pleje igennem din shampoo, men mere bruger det i conditioneren og kuren. Fordi at dit hår er ikke så borøst, som det er om sommeren heroppe, så derfor kan det godt tynge håret meget mere, hvis du får for meget pleje. Så hellere brug en shampoo, der er knap så meget pleje, og så læg din energi på spidserne. Og jeg ved, at du er en travl kvinde, så indimellem så kan det også være en rigtig god måde at supplere det med, at du bruger spraykuren. Fordi der er jo ingen trækketid, det er bare at sprøjte den i, og så bliver den i håret. Og så en gang imellem, når du har tid til det, så giver det virkelig en dybdevirkende behandling. Ja. Hvad bruger du til at vaske med? Chili-shampoo. Ja, okay. Det som jeg kan mærke på dit hår i hvert fald, det er, at den shampoo, du bruger, hvad det så end er, den giver ikke nok fugt til det, fordi det virker sådan et sprødt, og det virker også porøst. Og ligesom også glansen, den er ikke sådan helt god, og det kunne godt tyde på, at der var noget med, altså med fugtbalancen, der ikke er, som det skal være. Så start med at bruge en god shampoo, der virkelig giver noget fugt. Der er den fra Redken, On Soft. Jeg har sådan et sæt her. Den indeholder noget arganolie, som faktisk går ind og giver noget fugt og noget pleje til dit hår. Og der kan man sige efterfølgende også, at skal du bruge conditioner for virkelig at give det noget ekstra fugt. Så selvfølgelig hårkur en gang imellem. Det synes jeg også, vi skal give det i dag. Ja. Og så sørg for at få det klippet hjemme. Lad være med at gå. Altså mere end maks 3 måneder. Og så bare komme ind og få taget de ned til spidser, fordi så undgår håret, det spalter. Fordi går håret først i gang med at spalte, så går det altså bare stærkt. Og så skal der bare tages mere og mere af. Så hvis du gerne ligesom vil have, at der skal være lidt mere længde på, så få det klippet lidt oftere. Og så selvfølgelig bruge nogle produkter, der virkelig giver noget fugt til det. Fordi også som sagt, altså her til vinter med frost og sådan noget, det bliver bare mere sprødt og mere tørt. Så det vil være rigtig godt. Prøv at høre, Signe, du ved godt, at så skal hun have, så hun bliver klippet og farvet, og så skal hun have med 1400-1500 kroner. Og så kommer de der to produkter oveni til 300 stykket. Øj, så er vi over 2000. Jamen, det er ikke mange penge. Hvad er mange penge? Det er mange penge også at lade være. Altså, i min verden, hvis hun ikke... Jeg er nødt til at fortælle hende, hun skal have den bedste rådgivning for meget af. Og hvis hun skal have det optimale ud i sin frisyr, så er det min pligt at fortælle hende, hvordan hun får det. Signe har klippet mig snart rigtig mange år. Og det er jo også en forretning, Signe har bygget op omkring mig, kan man sige. Jeg starter ikke med at købe produkter for 600 kroner. Ej, jeg synes ikke, det er dyrt at gå til frisør. Det vil jeg gerne give. Så er det vigtigt, at når du har vasket hår, at du får tiltørret det rigtig, rigtig godt. Når du kommer stylingsprodukter i, så hvis der er for meget vand i, så fortynder du faktisk stylingsprodukten, plus de tynger rigtig meget. Ja. Så du skal simpelthen gøre det, at du får tiltørret det godt. Og så vil jeg sige, at det mest optimale, du kan bruge i dit hår, det er skummen her, som der er en lille smule olie i. Du skal ikke være fedtet med det. Der må godt være rimelig meget produkt i det. Ja. Og det krammer du simpelthen i. Den dag, hvor du så tørrer det op, der skal du have lidt mere stivelse med ind over, du skal. Ja. Fordi ellers så bliver det simpelthen for blødt, ja, kan man sige. Ikke? Og der synes jeg, det er rigtig godt at bruge den der woolshake. Det er en saltvandsspray. Ja.
Og den giver lige hold sammen med. Den er også super god at bruge, hvis du for eksempel har glattet det og tænker, ej, det er for fladt det her. Så kom lige smule på og bare... Prøv at lægge mærke til, at produkterne hele tiden i spil. De er hele tiden i spil. Som du løfter op, og så kommer jeg op på hovedet, ja. Og så ligesom smuler den en lille smule ind. Den giver ligesom sådan et, altså uden at selve håret bliver for stift, men den giver bare et løft. Må jeg så spørge, er der nogen, der gerne vil blive bedre til rådgivning? Ja. Ved I hvad? Det ved I jo en hel masse om i forvejen. Det er jo super skarpe i. Så skal vi bare have den rådgivning af salonvaren lavet om til, at kunderne går med en pose med salgsvarer. Længere er den ikke. I min verden, der er en målsætning for en sund forretning, der består af sunde medarbejdere. Det er, at for hver gang, altså der bliver solgt en shampoo hver anden gang, der er blevet fagbehandlet. Hvis I går hjem og prøver at få de her ting kørt i stilling, så vil I opleve rigtig meget. Og alle er ansvarlige for egen spalte. Alle er ansvarlige for selv at tage et ansvar. Og nu skal I høre godt efter. Det er jo, at når leverandørerne laver salgskurser, så går de rigtig meget op i, hvad produkterne kan. Og det er for mig fordelen. Det er en shampoo. Den kan bum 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 bum. Og så sidder jeg og venter på som kunde. What's in it for me? Hvornår kommer hun frem til, hvad jeg får ud af det der? Det kan godt være, at der er 36 fordele. Jeg så en dag et af de der produkter, jeg har ved Redken. Der er 10 fordele ved et produkt. Fantastisk! Hvis jeg nu skal høre på de 10 produkter, når jeg sidder i stolen, 10 fordele på det ene produkt, så er jeg gået kold længe inden. Næh, what's in it for me? Det betyder for dig, Jørgen, at du får mere fylde, eller hvad du nu gør. Og der er rigtig mange i frisørfaget, der er min erfaring, som sælger på fordele. Kom nu videre frem til udbytterne, så vil I opleve en stigning i jeres salg. Virkelighedens verden er jo, at hvis vi skal skabe varige forhandlinger, eller varige resultater på salget i en frisørsalon, så er vi nødt til at gøre det i samarbejde. Og derfor vil vi nu slutte med en øvelse. Så nu skal jeg lige have jer til at rulle ind foran bordet. I retter jer lige op i stolen. Og så har I foran jer et stykke papir og noget at skrive med. Dette er en yderst behagelig øvelse. Vil I være så venlige at lukke øjnene? Forestil jer nu, at det er jer, der er frisøren for modellen Mette, der sad her for lidt siden. Så forestil jer den her situation, at alle produkterne lige er gratis. De koster ingenting. Så nu om et øjeblik, når I åbner øjnene, så skriver I op på papiret, hvad I vil give Mette med hjem af produkter, for de er gratis. I henter dem bare over på hylden. Okay? Så åbner vi øjnene og skriver op. Okay. Jeg tror, vi er der nu. Nu vil jeg frygtelig gerne have et par stykker, som vil fortælle mig, hvad der står på jeres seddel. Og du hedder? Jeanette. Jeanette. Hej, Jeanette. Hej. Hvis det var din kunde, hvad skulle hun have med hjem? Så skulle hun have en shampoo og en conditioner og en kur. Til at pleje, så skulle hun have noget saltvand. Hun skulle have noget hårpude. Og hun skulle eventuelt have noget tørt shampoo. Så skulle hun have noget olie og noget lak. 2500. Nå. Dorte? Ja, Dorte. Hej, Dorte. Jeg vil nok anbefale en repair shampoo og en repair conditioner. Jeg er faktisk ikke så god til kurer, så det skal jeg øve mig. Så vil jeg bruge en Osmo olie til, eller argan olie til spidsen. Og så vil jeg bruge en Create, det kan jeg ikke bedre, sådan en, vi har til halv. Ja, til bunden, og så vil jeg bruge en mousse til krøller til spidserne. Og så bliver jeg krøllet op. Altså det er sådan lige, jeg tænker, hvorfor det så ikke krøllet, men det giver det er mulighed for krøllet. Hvor mange produkter var det? Ja, det er kun 5. Okay. Inden vi går fra hinanden, og de røde roser skal uddeles rent fysisk, så skal jeg, vil jeg selvfølgelig gerne lige høre, hvordan har det været at være her i aften? Og Solvej rejser sig op. Jo, kom nu. Jeg synes, det er helt fantastisk. Jeg synes, du er kraftdejende dygtig. Og det synes jeg også, I to, ja. Det er virkelig helt vildt suverænt. I morgen, der vil jeg virkelig rådgive alle mine kunder.
eller i morgen, så vil jeg simpelthen sørge for at få solgt kurer til alle mine kunder i morgen. Tak for nu. Tak for i dag.